Vi der her heima besta bo følge opp på en listamalere og I alt sjåa formatet Ingálvur av Reynis sale. Det sier Mikael Wivel som hever skriva bok om målningalist Ingálvs. Det var Samuel joensen-mikines og I leie lunnar under førska list, men det var Ingálvur av Reyni og I forlangren og leie et altsjåa støye under hessa seilige myndlistna, sier Mikael Wivel listrøyngur. Mikines hei grindadrape som gjørte han til en førska malare, men hva hei Ingálvur som sette han I et først høpe som malare? Altså dels fisker på deres tråler, det det billede vi ser I baggrunden, det stort, det hedder trålerdæk. Det en række fiskere, der står på et trålerdæk, mens solen går ned. Sådan opfatter jeg det I hvert fald. Det de store sorte billeder, som hans svar på Mikines grindedrag. Ingálvur av Reyni utan iva tannførs I listamalaren som færende gjøk noen største brøydingene som listamæver. Fra at være rattelige motiv trikkvor, til til total og abstraktionen. Hva det som hendte ved mannen? Han et eksempel på den type meget gode malere, som blir bedre og bedre med årene. Som når de blir riktig gamle, også blir meget kloge på deres métier. Han starter I, man kan sige, inden for traditionen, altså dels den færøske tradition, og dels den akademiske tradition I København. Og så på et tidspunkt, så kan han det. Og så begynder han at skabe sin egen tradition. Og det gør han delvis ved hjælp af abstraktion. Og da han har praktiseret det I en række år og blevet kendt på det, der det ikke nok længere. Og så bryder han ud af sin egen tradition, så at sige, og kommer ind et sted, hvor ingen andre har været før. Hvor han maler de her store, sorte, dramatiske billeder. Mikael Wivel viser I boksen jo at Ingálvur av Reyni I plus og I europæiskare og altsjåa målningalist. Altså han har format til at være international maler. Altså, man kan uden videre sammenligne ham med mange forskellige malere fra, ja dels selvfølgelig fra Skandinavien, men også fra Frankrig og fra USA I og for sig. Også malere fra sin samtid? Fra samtiden, ja. Altså, der billeder af ham, der hedder Franz Klein, altså den store amerikanske ekspressionist, som ja, uskældelig fra visse af Ingálvurs billeder. Jeg kunne, så det som ingenting, have sat et par billeder af Franz Klein ind I bogen, uden nogen ville have opdaget, at det ikke var Ingálvur, der havde malet dem. Og men altså, Ingálvur har vel ikke kopieret? Han har overhovedet ikke kopieret ham, men jeg tror slet ikke, han har kendt ham. Men han maler, han har den samme tilgang til maleriet som Franz Klein. Han har den samme sådan lidt voldsomme, lidt brutale måde at håndtere farven på. Den samme sådan dynamiske måde at brede en komposition ud over et lærred. Bogen om Ingálvur av Reyni verður lagt fram I listasavnun og ta framsynningin av verskun hansara letur uppsætna parstun I morgun. Ta ver að senda hér bogen lagt fram, ja. Bog og framsynning eru tiltök I 100 ára haldi Tórshavnar kommunu.